Ja, det er rigtigt. Vi er lærer. Fuck ja. Men det er rigtigt. Vi ligner jo ikke nogen, der er lærer, mand. Vi ligner jo ikke nogen, der burde... Jeg ligner jo ikke en, der burde have ansvar for noget som helst overhovedet. Helt akavet. Og Sofie ligner jo... Altså, hun ligner jo noget, hvor at jeg godt kan se, at mange af jer sidder og tænker, altså, Sofie, ved du godt, at der sidder jo fyre og onanerer til dig? Ja, jeg har set ham. Stop. Ad. Ja, jeg ved da godt, at der sidder rigtig mange teenage-drenge og onanerer til mig. Det er en af grundene til, at jeg valgte jobbet. Jamen, der er ikke mange andre steder, hvor man bare skal forblive under 70 og have dem her siddende nogenlunde foran, for man kan få folk til at onanere ud over en. Eller på grund af en. Men det er bare så skørt, at vi lærer, fordi det er akavet i alle mulige situationer. Vi skal jo for eksempel sidde til forældrekonsultationer. Stop. Men det er jo rigtigt, det er jo sådan forældrene reagerer, de kommer ind sådan... Ej, seriøst, hvor er den rigtige lærer? Så er det bare helt akavet, så sidder vi helt akavet alle fire, fordi de sidder der med deres far. Jeg har også taget min far med, så det bliver bare... Selvom vi ikke ligner nogen, der er lærer, så er vi faktisk rigtig glade for vores arbejde. Udover den fyrstlige hyre og den store respekt i samfundet. Ja. Jo, tak. Så er vi jo også så heldige, at vi beskæftiger os med den bedste befolkningsgruppe i verden. Nemlig teenager, der slet ikke er bange for at lukke lort ud. Og det gør de meget. Vi er til daglig en del af vores helt eget reality-program, og det elsker vi. Jeg har taget nogle citater med, fordi at jeg synes, I har ret til at vide, hvem det er, der er generationen af i morgen. Fordi de kommer ud til jer på et tidspunkt. Og det er en god idé at være forberedt, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har tænkt på, hvad der er forskellen på Danmark og USA. Nej, jeg har en elev, der har et bud. I Danmark bliver befolkningen hurtigt opmærksom på, at der er noget galt. Sådan er det ikke i USA, da de er dobbelt så mange mennesker. Ja, den farver globaliserede verden. Kender I Twilight? Bøgerne, filmene, ja. Jeg har aldrig læst bøgerne eller set filmene. Alligevel var der noget i det her citat, der virkede en lille smule underligt. At sætte sig ned og læse Twilight-bøgerne siger mig ikke noget, for jeg kan ikke se, hvorfor folk skriver selvbiografier. Der er vampyrer med. Nu er du bare en idiot. Det sidste citat, jeg har taget med, det behøver jeg ikke engang læse højt, fordi det er mit absolut yndlingscitat. Det er sådan et, jeg tager frem, når jeg synes, det er lidt hårdt at være lærer, det er lidt op og bakke. Så hiver jeg det frem og tænker, vi bliver ved lidt endnu. I en stil om 1. verdenskrig, der havde jeg en elev, der engang skrev, 1. verdenskrig var en forfærdelig krig. Fordi det var den første krig nogensinde. Sådan har jeg det også. Jeg har på et tidspunkt siddet og rettet en matematikaflevering, hvor der er en, der skal regne rumfanget af en kugle, og så siger han, at det er pi gange diameter gange radius. Så, og vi skal ud, og vi sidder jo til eksamener som sensorer. Det er vildt mærkeligt igen, at vi sidder og er sensor. Jeg var på et tidspunkt ude at være sensor sammen med, det er i matematik. Ja, sådan er det, fordi jeg er matematiklærer. Sådan hænger det sammen. En enkelt gang latin, det var helt mærkeligt. Det er fransk. Hvad hedder det? Så ham med læreren, som jeg er ude at være sensor sammen med, han er sådan en lidt ældre fyr. Han er måske 65 eller sådan noget, burde have været pensioneret for lang tid siden. Hedder måske Johan Larsen fra Frederiksberg, det er også lige meget. Så er der en pige, hun kommer ind, hun trækker et spørgsmål, det er sådan noget HFC-niveau i matematik. Så er en pige, hun kommer ind, hun trækker et spørgsmål, så finder han ind til forberedelsen. Da han så kommer tilbage, siger han, ja, hun er ikke vildt dygtig, men i det mindste har vi noget pænt at kigge på imens. Er det ikke sindssygt? Og vi gav hende 10, så.
Og som det altid er, når det har noget med skole at gøre, og når man er ved at være færdig med noget, jamen så kaster man med karameller. Så. Hey! Og der vil selvfølgelig også være karameller til selve showet. Eller det vil der egentlig ikke. Men man er velkommen til selv at tage karameller med. Der skal man bare huske, har man karameller med til en, så har man karameller med til alle.